Så er vi kommet ind i varmen ved OH Automobiler i Rødekro og står foran Seat Ibiza ST Reference Ecomotive. Det er bilen for familien. 2 voksne, 2 børn, 2 voksne, 3 børn. Her foran har vi liggende Ecomotive-motoren, 75 dieselheste, som gør, at vi kan køre 29,4 km på 1 liter brændstof. Bilen er udstyret med ABS, ESP, helgalvaniseret karosseri, så du har også bilen om 12 år. Og lad os kigge nærmere på bilen. (1,2 liters TDI EcoMotion). Som sagt 29,4 km på 1 liter. 75 dieselhestekræfter. Og motoren er godkendt til Euro 5. Det er den højeste Euro-standard certificering, som der findes i Europa pt. 370 kroner årlig ejerafgift fra staten. Og miljøgodkendt A. Så har jeg sat mig ind i Seat Ibiza ST. Som sådan kan man sige, det er en ganske almindelig standardbil, bygget op ligesom alle andre. Vi har ned i midterkonsollen, der har vi den store vigtige del. Vi har ESP-knappen, når vi skal bruge det og når vi ikke skal bruge det. Vi har en kontrol af dæktryk, som per automatik kommer op i displayet heroppe. Hvis jeg vil slå den fra, så er jeg nødt til at trykke hernede, så har jeg gjort opmærksom på, at jeg ved, det er der. Den her model, som vi så sidder i dag, det er en Reference, og der standardmodellen er ikke med aircondition, men det er der så godt nok i den her. Jeg er 1,86 høj, og jeg har masser af plads og en dejlig, komfortabel kørestilling at sidde i. Der er justerbar ret i diverse retninger, som man har lyst til, så man kan få tingene til at passe, og man sidder rigtig behageligt. MP3-spiller, standard, dejligt nemt, stort og til at betjene. Så har jeg sat mig på bagsædet af Seaten, og stadigvæk 1,86 meter. Førersædet har samme position, som da jeg sad derom, og jeg har stadigvæk plads til mine ben på bagsædet. Og 10 sekunder, så udvider vi bagagerummet, og en holder til nakkestøtten, så vi har styr på den, når vi skal ud og køre. Elektronisk åbning af bagagerummet, dejligt nemt og bekvemt. Dejlig stor højde under bagagerumsklappen, så der er plads til 1,86 meter. 430 liter bagagerum, masser af plads, og i begge sider har vi ophæng til, når vi har været hen og handle, så hænger vi poserne op, og så er de sikret under kørsel. Og Brian, hvad med prisen på sådan en Seat Ibiza? Jamen, den starter med priser fra 174.900 for en referencemodel, som den vi nu kører i. Man kan vælge at ofre 25.000 mere at gå op i det, der her en style-version. Bilen er den samme, det er kun udstyret til forskel, hvor du blandt andet får sådan noget som fuldautomatisk klimaanlæg, fartpilot, læderret, lædergearknop, toglygter, alt i el, krom tagregling. Du får en del mere udstyr i style-versionen. Selve service for hver 30.000 km, men et olieskift ved 15.000 eller efter 12 måneder, hvad det kommer først. Det er 24 måneders fabriksgaranti på den, uanset hvor mange kilometer du kører. Og det er 12 års rustgaranti eller gennemtagningsgaranti på den. Finansiering? Det sidste nye, der er kommet nu her, det er, hvor vi kan gå ind og privat lease den. For en udbetaling på 15.000 og en løbetid på 36 måneder, så kommer den på 23,50 per måned, inklusiv service. Og alt i alt er min vurdering, at det er bilen til den gennemsnitlige danske familie. En familiebil i den store ende af kategorien mindre familiebiler. Familiebilen til den økonomisk bevidste familie, her tænker jeg på lav anskaffelsespris, lav årlig ejerafgift og en rigtig god brændstoføkonomi på 29,4 km grundet Ecomotive-teknologien. Men det er også bilen til den miljøbevidste familie.